sige hej til dig. Det var godt. Værsgo. Din ungskab lige også er sådan en. Jeg tror ikke. Kan du have godt, Oscar? Vi får altid ud med. Hej. Farvel, Oscar. Skal du sige hej til Lilla? Se, nu skal jeg lige lave billeder her. Ja, og nu skal jeg lige lave billeder her. Ikke også? Så skal jeg nok sige hej til jer bagefter. Sådan. Det er julemanden, Anna. Anna, skal du holde den? Ja, det gør julemanden så. Og så kigger vi lige der. Hej, klik. Risengrød. Super. Det er blevet fint. Er du lidt generet, Anna? Det må man gerne være, når man Ja, det må man gerne være. Kan du også prøve at Men tage også billeder? travlt. Det prøver jeg ikke engang til.